men vi skal have sammen uge i mere. Vi har masser af børn og seniorer, forældre med mere. Og vi skal nu bruge din hjælp. Du får fradrag for det, du betaler ind. Og vi står stærkest, når vi står i ring. Alle gavner alle, tyk, tynd og gammel og ung. Det er nu det sker, der bliver aldrig bygget mere. Kom du og støt, støt vores nye hal. Kom du og støt og gør en forskel i det, det gavner alle. Køb en folkeaktie, og det giver os mulighed for at få den nye hal perfekt. Og vi vil have det mere end nogensinde før. Og det er derfor vi nu banker på din dør. Mærk nu efter, når du kender i dit sind. Luk nu hjertet op og lad os komme ind. Kom nu og støt, støt vores nye hal. Kom nu og støt, der gør en forskel i dag.